Rekordmange unge dropper det regelmæssige tandlægebesøg. Det viser en ny undersøgelse fra Statens Institut for Folkesundhed. Og flere af de studerende her på Roskilde Universitet erkender da også, at der kan være langt imellem tandlægebesøgene. Sidste gang jeg var til tandlægen er 2 år siden. Jeg tror, at det er et par år siden. 8 år siden. Ifølge undersøgelsen går 30% af de danske unge i alderen 16-24 år ikke regelmæssigt til tandlægen. Og det er en stigning på 20% siden 1987. Og spørger man de studerende her på RUC, er det både prisen og tandlægeskrækken, der afholder dem fra tandlægen. Altså, jeg synes, det er lidt dyrt. Jeg synes, at 275 kroner er mange penge for bare lige at få renset sine tænder. Det tager jo sådan 10 minutter eller sådan noget, ikke? Så det gør jo, at jeg har skåret ned på, at jeg plejede at gå der halve år, og så skar jeg ned, da jeg startede med at studere, fordi jeg synes, det blev for dyrt. Akut tandlægeskræk? Panisk tandlægeskræk? Faktisk ikke noget for at bruge penge på, hvis ikke jeg tror, der er noget. Selvom de høje priser afholder mange af de studerende fra at tage til tandlægen, mener flere af de unge dog også, at det er vigtigt med et regelmæssigt tandlægetjek, da det i sidste ende kan spare dem for mange penge. Det er fordi, at jeg er den opfattelse af, at man kan spare nogle penge, hvis man gør det regelmæssigt. Bare gerne have nogle ordentlige bisser. Jeg tænker, at man må hellere have en forebyggende effekt, når man går til tandlægen, så man ikke lige pludselig kommer helt galt sted. Det er sådan lidt, når de indkalder, så må jeg gøre det. Og så må jeg finde pengene. Mens det i Danmark er gratis for alle børn og unge at gå til tandlægen, skal tandlægebesøget fra den dag, man fylder 18, selv finansieres. Derfor er der blandt de studerende på RUC også bred enighed om, at flere tilbudsordninger og billigere priser er det, der kan få dem til at lægge sig i tandlægestolen lidt ofte. Jeg synes, det ville være smart med noget studierabat. Det tror jeg, det ville gøre. Jeg i hvert fald ville gøre det noget oftere. Altså, jeg skulle nok bare hanke op i mig selv i virkeligheden. Og det er også klart, at hvis det var billigere, så tror jeg, jeg ville gøre det oftere. Hvis det bliver billigere, så vil det i hvert fald ændre sig, tror jeg. Håber jeg.